Det kan du også. Jeg er jo lige nummer mindre, men det hjælper. Man er ikke sådan god nok at løbe på. Thank you.
Vi ser på hver sin side. Du kan ikke lide, at jeg ser sådan. Thank you.
dit egen hus og tænkte, at det er nok ikke godt, at du tænker den. Jeg kiggede der bare, og så kunne jeg se, at måske var det ikke det bedste. Jeg gav det hit det senere. Du kan jo tage den nu, ikke? Ja, ja. Nu har jeg en pass 4. Det skal jeg også bare. Ja, for dig det bliver meget bedre. Den er også heller ikke dårlig. Den kan jeg også bedre. Der er en 6'er, en 5'er, og en eller anden kommer ud med det over, ikke?